Ja, hvorfor er det, at konceptet lege en HR-chef egentlig er relevant og interessant at tale om? Det er, fordi det giver noget fleksibilitet. Det giver dig en fleksibilitet til at trække på nogle ressourcer i lige netop det omfang, som du har brug for. Og have en, som også kan være med til at understøtte din forretning og sige, men hvad er det for en strategi, jeg har lagt for min forretning, og på hvilken måde får jeg det kanaliseret ud i min virksomhed. Og det er jo ligegyldigt, om det er få mennesker, eller om der sidder rigtig, rigtig mange. Det er stadigvæk vigtigt, at den enkelte medarbejder ved, på hvilken måde er det egentlig, at jeg kan bidrage til, at vi sammen kan nå det overordnede mål, altså nå det mål, som vi har i henhold til vores strategi. Det er nogle af de områder, hvor jeg går ind og hjælper lige netop dig. Derudover får du selvfølgelig adgang til alle de andre HR-værktøjer, som jeg har med i min værktøjskasse, og det vil jeg selvfølgelig glæde mig til at give videre til dig. Så ser jeg frem til, at vi får muligheden for at tale meget mere sammen. Velkommen til at give mig et kald, hvis du har spørgsmål, eller sende en mail, som du netop også kan finde på hjemmesiden. Så en god dag til dig. Hej.